Jeg tror jo altså også, at anerkendelsen af Marie Bregendahls forfatterskab, den vil vokse. For det er nok om jyske bønder, hun skriver, men der er sandelig mange gode historier, der gemmer sig her. Og de har også stor betydning for os i dag, og er noget, der fortæller os om, hvordan vores verden er blevet til. Det var her, forfatteren Marie Bregendahl hørte hjemme. Det var her, hun var født på en stor gård som datter af en rig gårdmand. Og Marie Bregendahls løbebane, den lå egentlig tidligt klar. Hun skulle som kvinderne i sin slægt fortsætte inden for landbruget. Hun skulle blive gift og blive kone på en stor gård. Marie Bregendahl valgte at gå en anden vej. Sin egen. Få hendes historie og et lille indblik i nogle af hendes gribende fortællinger i denne udgave af Litteraturens Åsteder.